Mand! Det med eventyr har taget en bizarre drejning. Sparker ånd ind. Sparker ånd ind. Hvordan kan du lære at svømme, hvis du ligger sådan på bunden? Det her er skørt. Vi er på en ferie efter massiv berømmelse og rigdom. Altså mere rigdom end berømmelse. Skørt skæve Anne Hoved skal have et bad og så en lur. Det var kun et øjeblik for mig at fylde voldkraven med bobler og piranaer til at spise skidt og snavs. Tror du ikke, en opregning var på sin plads her? Vi burde ringe til Babs. Jeg håber ikke, hun er ved at ordne negle. Du ser ud til at være den klogeste af de tre. Hvorfor tager du ikke styringen? Altså, klikker du på noget, eller hvad? Det her er skørt. Vi er på en ferie for massiv berømmelse og rigdom. Altså, det er servy. Herr Rap-Rap-Kæft bryder sig ikke om den anviste plads. Måske savner han en ven i vandet. Jeg ser lige om her alligatorhoved stadig er ensom. Hej, Klikkeglad. Vi skal lige ringe. Hurtigt. Tror du ikke, en opregning var på sin plads her? Du ser ud til at være den klogeste af de tre. Hvorfor tager du ikke styringen? I mit næste liv kommer jeg tilbage som kørsler. Det her er skørt. Vi er på en ferie for massiv berømmelse og rigdom. Altså, det er servy. Herr Rap-Rap-Kæft bryder sig ikke om den anviste plads. Måske savner han en ven i vandet. Jeg ser lige om her alligatorhoved stadig er ensom. Tror du ikke, en telefonopringning var på sin plads her? Vi burde ringe til Babs. Jeg håber ikke, hun er ved at ordne negle. Du havde altså lige en af den perfekte kærlighedsfilm. Altså, klikker du på noget, eller hvad? Skørt! Vi er på en ferie efter massiv berømmelse og rigdom. Altså, det er servy. Herr Rap-Rap-Kæft bryder sig ikke om den anviste plads. Måske savner han en ven i vandet. Jeg ser lige om her alligatorhoved stadig er ensom. Vil du ikke hjælpe os? Vi er som at være gennem tykt tykkere sammen. Vi burde ringe til Babs. Jeg håber ikke, hun er ved at ordne negle. Du ser ud til at være den klogeste af de tre. Hvorfor tager du ikke styringen?
Jeg tror ikke, der er nogen derude. Men jeg får dobbelt tak for det her. Ring til min agent. Det her er skørt. Vi er på en ferie, som er massiv berømmelse og rigdom. Altså, det er vi. Herre Rap-Rap-Kæft bryder sig ikke om den anviste plads. Måske savner han en ven i vandet. Jeg ser lige om her alligatorhoved stadig er ensom. Tror du ikke, en telefonopringning var på sin plads her? Hej, Klikkeglad. Vi skal lige ringe. Hurtigt! I kunne da have ventet til at komme ud af badet.